Hej og velkommen til Gaming.dk. Jeg er i gang med at lave en kælkechannel sammen med en af mine venner, Andreas. Og her er han. Derop. Er du okay? Ja, det tror jeg. Okay. Så er det min tur til at prøve. Så du får lige den her. Vent lige. Værsgo. Den her gang er det Victor, der skal kælke. Victor, er du klar? Ja. Okay. Er du okay, Victor? Jeg tror det. Ah, okay. Så er det Andreas' tur, og det er bare en almindelig bark. Er du okay? Er du klar? Okay. Er du klar? Ja. Oj. Er du klar? Ja. Nej, vel lige, er du okay?